Hej YouTube, velkommen til min video. Nu skal I prøve det her spil. Husk at tage noget at spise og noget at drikke og noget andet. Vi ses lige om lidt.
Thank you.
Jeg står for videoen. Husk at like, husk at subscribe, husk at skrive i kommentarerne. Vi ses til næste video. Hej hej.